Jamen, halløjsa, og velkommen til en fiskevideo. Jeg er i dag ude for at kigge på et nyt spot. Jeg er taget ud ved det, der hedder Mullerup Havn, mener jeg det hedder. Og der skulle ligge et okay lille stræk lidt længere herned af strækket hernede, som jeg er på vej ned for at se om det er noget, der er fiskbart. Vejret i dag er ikke lige det allerfedeste, og må vi se hvordan at det lige er. Vandet ser egentlig okay klart ud. Man kan godt se, at der har været vestenvind i lang tid. Der er masser af tang, der er skyllet op, men vandet ser egentlig okay klart ud nu, synes jeg. Det ser ud til, at der er relativt dybt under land, så jeg tror ikke, det er fordi, at jeg kommer til at skal vade så langt ud. Men der er et lille stykke ned til selve spottet dernede. Så jeg tænker, at jeg har været dernede, og så ses vi, når vi er nede ved pladsen. Inden at vi lige kommer ned til pladsen, så tænker jeg, at jeg lige vil sige, at jeg har taget min klasse 5-stang med i dag. Og kommer til at fiske med en see-through baitfish, som jeg har bundet på A. Jensens see-through dubbing. Og ja, jeg havde held med den sidste gang, så jeg er spændt på at se, hvordan at den klarer sig i dag. Om der er noget her, eller om det er dødvande. Det er første gang, jeg er ved den plads her, så det bliver lidt spændende. Jeg kan se hernede, der er noget strøm, der ligger og cirkler rundt. Det kunne være meget spændende, hvis der var noget hernede. Men jeg er i tvivl om der overhovedet er noget vegetation der. Jeg så, at på kortet, at der lidt længere nede var vegetation, som man kunne gå og fiske på. Men nu må vi se, når vi kommer herned af, om det hele det bare er blæst op, eller hvad det er. Men må ikke, der kommer lidt hernede af. Nu må vi se. Men som sagt, simpelthen når vi kommer derned af. Jeg tror, der er et eller andet inde og jage lige her. Fordi der er et eller andet, der bliver ved med at ligge og hoppe i vandet lige her. Så det kunne godt være. Det ved jeg ikke, om man kunne se det der. Men der var et eller andet der jagede. Det var ikke fordi det var så langt ude. Der var noget igen der, hvor fluen landede. Så vil jeg kaste den lidt længere ud. Og i hvert fald noget småfisk der begyndte at hoppe i overfladen. Og kunne det være meget interessant, hvis der gik et eller andet her. Men det er noget helt andet bund, end jeg normalt går på. Vil jeg sige. Jeg fisker normalt ikke på det her bare sand, men lige nu så det altså ud til, at der var et eller andet der. Så det er jo ret interessant.
i hvert fald noget småfisk, der var oppe og hoppe flere gange. Men hvis vi støder på noget, så får I selvfølgelig lov til at se med. Så var der sgu fisk. Jeg tror ikke, det er verdens største, men den er der. Den er der. Øj, den. Sådan der. Den er godt nedad. Den er godt nedad. Kom her, lille ven. Kom her. Ja, kom her. Ja, tak, mand. Hold kæft, mand. Så er der fisk her. Det er lige en flot en. Jeg skal lige rette kameraet. Sådan der. Vi får ham lige afkrøget, så ser jeg med igen. Sådan en lille en der. Den er sgu meget sød. Så var han væk igen. Fedt, mand. Jamen, så var der fisk her. Det var fandme fedt. Og så virkede den her see-through baitfish altså igen. Men kraften var også fed. Det må jeg give den. Jeg har leget lidt med den. Og nu skal jeg se, om jeg overhovedet kan få den viklet ud. Han havde godt nok spist den. Men må vi se her. Der er bundet sådan en lille hugpunkt ind her af noget hvad hedder det, af sådan noget selvlysende bindetråd, og det tror jeg altså, det fungerer rigtig godt. Men vi fisker videre dernede af, og I ser med, hvis der sker noget. Jeg skal lige have den til sådan der. Jamen, hold kæft for fedt, mand. Så gik der jo fisk her. Det er fandme også et, altså det må jeg sige, det er fandme et spændende område, det her. Det er godt nok lækkert. Og den huggede altså ret langt ude, vil jeg sige. Så vi prøver at smide den derud igen. Altså, klasse 5-stangen, den gør det fandme godt. Det gør den altså. Og ja, igen, det er jo super ærgerligt, at oj, der var hug igen. Der var hug igen. Det har været tang. Nå. Men den er mega fed at fight fisk på, den her klasse 5 stang. Den flexer altså sindssygt godt. Så igen, fedt at finde en fisk. Der er ikke af samme kaliber som den fra sidste video, men det kan jo være, den er her. Og baitfishen, den ser altså også ud til, at den kan de godt lide. Jeg tror, jeg har fundet min nye yndlingsfluer. Det er altså de her små see-through baitfish. De kan et eller andet. Lige til den årstid her i hvert fald. Men altså, jeg har bare haft virkelig god succes med dem, vil jeg sige. Og hvorfor så ikke fortsætte? Jeg har også rejefluer med, og jeg skal komme efter dig, men lige nu, der er der altså de her baitfish, der fungerer sindssygt godt for mig. Jeg tænker, at jeg lige bliver her i området og får fisket af. Se om der skulle være flere her. Nu begynder det at regne, men hvor fedt, mand. Fedt, at der var fisk her. Lad os se, hvordan går den egentlig i vandet. Den går super pænt. Mega fed flue. Mega fed flue. Men fedt, at vi fandt fisk. Igen fandt vi den relativt tidligt. Men det er jo sådan, det er. Det kan være, at vi er heldige.
Og der er et godt stykke hernede af at fiske videre på. Så det kan jo være, der står flere her. Men nu må vi se. Vi giver det lige et lille skud her, og så bevæger vi os ellers videre dernede af. Nå, men jeg bevæger mig lidt længere ned af strækket her. Nu sluttede det tangbælte, der lå her, og ligger nu længere ude ved revlen. Jeg har forsøgt at gå og kaste på det inderste her, men jeg kommer til at hænge fast stort set i hvert kast. Så nu går jeg lidt hernede af, til jeg finder noget tangbælte igen, som giver mening at fiske på. Og ellers så kommer der noget pynt hernede, der også ser rigtig spændende ud. Og så må vi se, om ikke at vi skulle kunne være heldige at finde en til. Men indtil videre, super fed plads. Altså, det her fiske nu har været lidt kort, ikke? Men jeg er sikker på, at når jeg kommer lidt hernede af, så bliver det bedre. Håber jeg. Og så må vi se på det. Så der ligger lidt spredte tangbuske her, ved du hvad? Jeg prøver at skulle gå ud her og så gå og kaste i det der. Det prøver vi sgu. Det tænker jeg. Det kunne godt være, at vi var heldige, at vi kunne finde nogen, der gik og luskede i de her små tangbuske, der lige ligger herude på siden af den her stenkant. Så det vil jeg prøve lidt dernede af, og så får I selvfølgelig lov til at se med, hvis vi finder noget. Der var altså lige en øre, der var oppe og smage på fluen. Desværre så tror jeg altså, at den stak sig. For satan, men lad os lige prøve at blive her 2 sekunder. Der ligger sådan en, jeg ved ikke, hvad man skal kalde, sådan en lille plet tang herude, hvor at den var. Der. Så lad os se, om det var den eneste, der var der. Den var i hvert fald lige op efter. Så lad os se. Kom så. Kom så. Der kunne godt være flere der. Var der så ikke der? Jeg fangede den lige lignende. Jeg mistede lige balancen i kastet. Og noget pis. Det kan være, at vi skal prøve med den anden baitfish så. Og se om at den vil tage den. Kan den lige få et skud mere med den her. Det var det samme resultat igen, ved du hvad? Vi prøver med den anden. Vi prøver sgu lige med den anden. Nå, vi er kommet videre hernede af. Og vi har som sagt skiftet til klasse 7. Vi har fået en fisk i nettet og haft kontakt til en mere, som jeg så komme om efter fluen i overfladen. Men det er også det, der har været. Så jeg er sgu lidt spændt på at se, hvordan at pladsen hernede ved den her pynt, den fisker, og ellers så tanken, så går jeg tilbage og tager det lille badekarstræk med den stang her, måske med en anden type baitfish flue. Men i hvert fald så runder vi lige den pynt her og ser om vi skulle være heldige, at der står et eller andet her. Så jeg tænder, når vi kommer derhen af, eller hvis vi støder på noget her. Nå, jeg har været herhen ved den her pynt, og har stået og fisket her noget tid, og har ikke mærket noget. Så nu tænker jeg, at nu vil jeg så småt begynde at gå tilbage mod bilen, og kalde det for en dag, og sige, at det var det. Men jeg fisker lige de her hotspot steder af,
Jeg har markeret mig, at jeg har haft kontakter, jeg har haft fisk oppe. Der kommer et lige hernede, så er der et midt på strækket, og så er der lige ned til start med. Hvor jeg lige giver det lidt ekstra skud, og ellers så går jeg bare rester nedad med den her baitfish, der nu er på. Og så ser vi, om vi kan finde noget.